Hej så sammen og hjertelig velkommen til Billedball sammen med Simon. Hej, og så hvad det ja, skal jeg sige hvad reglen er? Ja, det må vi gerne. Simpelthen hvad Billedballen går ud på, det er at vi har hver vores lille land, kan man sige. Og så har vi simpelthen vores ressourcer. Som han har valgt sine ressourcer, jeg har valgt mine. Og som det går ud på, det er at vi har 5 minutter til at bygge det bedste hus. Og denne kategori, det er starterhus, eller sådan en lille starterhus. Lille starterhut, kan man sige. Sådan, ja. I ved godt, hvad det er, men Simon, skal vi gå i gang? Ja, vi har 5 minutter. Er du klar til at sætte tid på? Ja. 3... Okay. Ja, jeg sætter dem bare til om... Okay, er du klar? Ja. 3, 2, 1, nu. Go. Så, okay, så skal vi... Ja, vi bygger mit. Så. Okay, jeg skal måske lige hurtigt... Lige... Det var lidt dumt, at vi havde gjort det der. Jeg bruger allerede nogle minutter på det her. Nå, du bygger græs, det er jo faktisk nok lidt sejt. Ved du, jeg er lidt tilbage, når jeg byggede det færdigt. Nej, Simon, du skal ikke pause. Og det gør bare lidt hurtigt. Så folk, de synes, det er kedeligt, at jeg bare lige bygger græs. Nej, men det er jo derfor, det hedder Billedball. Vi har 5 minutter til det. Du er bare hurtigt. Ja. Og nu kan vi jo ikke se, hvor stor vores platform er. Nej, det er lige meget. Jeg kan sådan sikkert huske det. Okay, så... Hvor lang er den, sådan cirka? Det kan du se, der var min slutter, der var dine ender. Nå, jeg kan sådan ikke se, hvor min slutter, hvor min ikke slutter, Tobi. Det skulle jeg ikke glemt. Hvor fanden er det? Okay. 2 sekunder. Vi er tilbage alle sammen. Fuck dig, Sviet. Ja, fuck selv. Jeg elsker dig, Simon. Hvad? Nu er der lidt larm. Undskyld. Undskyld alle sammen. Undskyld alle sammen. Der er lidt larm. Godt så. Så vi bygger bare lige vores starterhut her. Okay, så vi skal også lige hurtigt lidt ud her. Jeg kender måske lidt af det her bygforening, der hedder Keralis. Nå, er du sur? Så jeg synes bare, det er fint. Ja, men Simon, det er klart, når det er starterhus, så er det også lille. Men Det er bare dig, der er angry. Angry birds, angry birds. nå, så er vi tilbage. Okay. Jeg skal lige ind her. Nå, det var ærgerligt, hva'? Jeg synes bare, det er mega. Hvad fuck er det, du laver? Prøv at se. Det Ej, jeg er seriøst nødt til at sige det. Hvad er det fanden, at du laver, Simon? Ja, det kan jeg se. Okay. Mini-house. Jeg glæder mig til næste episode. Hvorfor? Jeg kan vi få så får vi sådan en kæmpe stor plads. Det ved man aldrig. Men hvis man ikke gør. Men der får vi altså længere tid, der skal vi have sådan 10 minutter. Nej, det er det der... Det er det der, den der challenge ved Billedball. Det er, at man har tid på. Det stresser sådan en. Ja. Det er det gode ved det. Godt, at vi ikke siger sådan rigtig meget, det er fordi vi sidder og koncentrerer. Det skulle vi egentlig også sige. Nej, Tobi. Hvad? Ikke. Nå, nej.
Han har seriøst, hvis der er nogen af jer, der kender ham, han har seriøst det værste hikke. Jamen seriøst, man brækker sådan noget. Det er bare ulækkert at høre på. Okay. Ligesom hvis der er en eller anden, der bare sidder og får en pil i munden. Ej. Han er seriøst, der er et eller andet galt med ham. Han har et eller andet dirty mind. Det er seriøst ikke sjovt. Det er sindssygt så meget. Ja, overdriver lige lidt, Tobi. Ej, du tænker seriøst for meget på det der, Simon. Okay, så lad os se. Ej, jeg vil ikke lade det for højt. Så det er måske lidt for højt. Du laver vist dit meget højt. Jeg ved, det skal bare være sådan for. Godt, kun. Der er ikke så lidt meget tid tilbage, Simon. Jeg kan fandme godt til 30 sekunder, men jeg engang nu har noget bygge. Jeg begynder fandme at skynde mig meget nu. Okay, så jeg skal vi dobbelt. dobbelt. Jeg overtage, så skal jeg så en ved overside. Ej, det bliver ring mit hus, mand. Okay, Simon. Tiden går ud nu. Simon! 5 sekunder. Kom nu. Jeg skal bare lige bygge det. Nej. Den gik. Stop. Hold kæft, hvor er det ringe, mand. Stop. Satan, det blev sgu ikke godt. Nej. Jeg fik en... Ej. Jamen, det er vi nødt til at gå lidt længere tid. Prøv 2 sekunder alle sammen. Okay, I får lige en gang 5 minutter mere, så den er startet nu. Yes, man. Bum. Det var lidt unfair, fordi at, vi kom lidt dårligt i starten. Vi var nødt til pausen, og så glemte jeg at pause. Der var sådan en mongol, der ringte til os, der hed Morten. Jeg glemte at pause timeren. Så den blev lidt lart. Det blev lidt dårligt. Jeg har en ny idé. Jeg laver den lige en gang højere. Det er samme her, det sidder jeg også lige og tænker på, fordi jeg skulle... Det er ikke fordi højt det skal være så højt. Det skal bare et tak højere. Hvor lang tid har vores speech egentlig varet? Så jeg kun til de 10 minutter. Jeg tror sikkert alle sammen. Okay. Hvor lang tid sidder vi optaget, mester? En gang 7 minutter. 7 minutter? Mhm. Hold da. Så er min tid snart færdig. Ja. Jeg ved ikke, om det kommer til at se godt ud, det her. Det håber jeg da, det gør. Ej, jeg kan virkelig ikke finde ud af at bygge små hus lige nu. Det er det, der er det dejlige ved det. Jeg vil ikke finde ud af at bygge små hus. Jeg er ikke sagtens. Jeg er ikke sådan helt problem ved det. Jeg synes ikke, det er jo. Tre minutter, Simon. Fuck. Hvad fanden skal jeg lave, man? Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave lige nu. Jo, nu tror jeg godt, det er. Jeg skal have et spag med. Spag. Så kan alle folk kigge på os herude. Lige klar. Så kan vi lige gå i spaget. Jeg har måske lavet en lille bitte fail. Bum. Men det går. Nu er det bedre, det på. Okay. Ej, jeg har måske lavet en lille bitte fail. Ej, mit hus, det bliver... Nej, nu tager jeg meget minut fra. Ved jeg, der skal ikke være nogen vinduer heroppe. Det har jeg simpelthen bestemt mig selv. Ingen vinduer heroppe. No windows. Nej. Satan. For satan i solen. Godt. Håber sgu den her video bliver god nok. Ellers så bliver der bare bank for til mange mere.
Okay. 1 minut tilbage, Simon. 2 minutter tilbage, undskyld. Oh shit. Come on. Godt. En højere, sådan der. Jeg tror sgu, det her hus, det bliver meget stort. Det er ikke sådan meget for et starterhus at være. Nej. Jeg kan sgu ikke lide det. Okay, nu går jeg helt amok. Jeg bliver stresset. Stress attack. Shit. Stress attack. Jeg tænker, vi skal lave episode 2, hvor stort hus. Ej, det bliver sgu ikke så stort, Simon. Det skal være kæmpe. Nej, det skal det godt nok ikke. Der er nogen, de har brugt sådan. Hvad fanden skal jeg lave, mand? Det kan de bestemme, hvad hus vi skal, hvad vi skal lave næste episode. Nogle gange. Slap. 1 minut tilbage. No. Jeg skal lige lave det færdigt. Det er ikke verdens pæneste der. En ordentlig hus, du har fået lavet der. Jeg skal lige have gjort sådan her, så folk kan bakke sådan lidt. 30 sekunder, Simon. Fuck. Nej, jeg kommer til fejle lidt. Fuck. Skal du se mig? Jeg har fejlet. Jeg tror ikke, jeg når at lave det. Tror jeg sgu ikke, det er. Jo, sådan cirka. Så skal det være så rum her nu. Hvor lang tid er der? 10 sekunder. Croc det. Shoot. Kom så. Okay der. 3, 2, 1. Direkt for os. Stop. Undskyld, hvad er det med, mand? Hey! Så, jeg er færdig. Hold op, du kom langt i mit beat. Vi kan sådan gå og kigge på hinanden. Jamen det er fordi, jeg skulle også lukke det. Shit. Din er allerede færdig, Simon. Lige præcis, jeg tror. Skal vi se videoen til slutningen? Men nej. Simon, stop lige med at se din video. Han har fået lavet... Simon, stop lige med at se din video, for satan. Stop lige med at se din video. 2 sekunder alle sammen. Godt så, lad os se hans hus. Okay. Nej, han har en lille dejlig sted hernede. Og så skal man gå herop. Så kan man se, et spagevær. Lækkert. Jeg fik bare ikke lavet noget af mit. Kæft, jeg er langsom egentlig. Det er fordi, jo. Glem lige døren. Tobi, lige der, hvor du siger. Det blev sataneme grimt. Nej. Ej, ved jeg. Ej. Drenge og piger, det her, det blev sabende en lorte episode, men det er simpelthen lige meget. Ved du hvad? Jeg håber, I alle sammen har set. Kan du lide den her episode, og så like og subscribe, og gå væk, Simon. Og husk nu at sige, hvad for en, der var bedst. Mit. Det var mit, der var bedst. Og så, hvad det hedder, ja. Like videoen og subscribe, og alt det der pis der. Vi ses alle sammen. Peace out.